goddag igen, og velkommen til vores ugentlige rundtur her i regionen. Så kom vi rigtig ind i december måned, og nu skulle programfladerne være fyldt af julearrangementer og godt spil og korsang og nisseparader og så videre. Desværre har vi jo stadigvæk den pandemien her, covid-19-pandemien, der gør, at alt mere eller mindre er aflyst rundt omkring. Og det er jo nok sørgeligt, men så må man være kreativ. Og jeg har været nede og kigge lidt i arkivet, om ikke vi havde noget stof fra de senere år, som ikke har været vist, som vi så kunne klippe sammen og lave noget juleprogram, så trods alt vi kan komme lidt i stemning. Og nu skal I med en tur ned til Vesterbro Torv, der ellers hver år har traditionen tro, har det, der hedder lystændingsfest. Det vil sige, at præsten siger et par ord, og så tæller man op i store lyskæder i de store træer på Vesterbro Torv. Det er Eliaskirken, der står for det, og så er det Vesterbro Gospelkor, der synger for. Nu får I selve koncerten, og som sagt er det fra sidste år, derfor er der ikke nogen af dem, der står og kigger på, der har mundbind på eller noget lignende. Det tænkte man ikke på sidste år ved samme tid. Men det er både med gløgg og æbleskiver og rigtig god julegospelmusik. Så lad os prøve at komme lidt i stemning. Rigtig god fornøjelse. Tak skal I have. Og vi står her og danser lidt, hjælper lidt på kulden, så det kan I bare gøre også. Stå bare og hoppe og danse lidt med. Det går meget godt. Yes, vi fortsætter med at synge sangen, der hedder Saved by Grace. Without your grace,
Tak skal I have. Vi fortsætter med at synge en dansk salme. Den er egentlig engelsk, men den er blevet rigtig dansk. Komme så stille og roligt, og også komme med i dansk salmebog. Kom, lad os synge. Alle kristne, som vi lige sang, dem var der jo pillet, det kunne I nok høre i slutningen. Nu har vi en mere stille, inderlig sang, en fantastisk sang, og vi har Maria og Salina på som solister. Now behold the Lamb.
Tusind tak, det er dejligt at synge for jer. I have just received a Mastercard from Holland, so I have it here.
It is a lost MasterCard, maybe from Holland. Yes, is it? It's orange. Ja, har I lyst til at synge sammen med os lidt? Ja! Yeah! Yeah, fantastisk! I kan meget, meget hurtigt høre, hvad de synger, så er det bare at synge med. Og hoppe med, og danse med, og det hele. Yes! Den lys, vi har. Det er også dejligt, I sang med. Vi skal synge en sang, som jeg gerne præsenterer. Den går, skal vi sige, lige til benet. Hvorfor er det, vi holder jul? Er det for at skrive julekorten af? Det er der jo ikke, der gør længere. Eller for at give gaver? Det er der heller ikke. Jo, det er der nok nogen, der gør. Men er det egentlig grunden? Eller er det for at så meget andet tænde lys, som vi har gjort i dag? Nej, det er. Og det står inde i kirken, helt op under loftet. Ære til Gud i det højeste. Det er det, det handler om, siger sangen her. I want worship. Celebrate this meaning of this holy day. Giving praises to the
blevet kold nok til, at nu kan vi vist godt stoppe. Så. Okay, vi har et ekstra nummer. Og derefter har vi masser af ekstra nummer, men det skal I få lige om bagefter. Nej, det kan jeg stoppe til jer nu. Vi synger igen den 14. december, men der er det så inde i kirken. Det bliver lidt længere tid, væsentligt længere. Det bliver med fuld band, det vil sige 6 musikere, kanondygtige musikere. Så der laver vi bare en helt stor udtræk af en julekoncert. Og det er altså lørdag den 14. december. Lørdag den 14. december kl. 16. 14.12.16. Kan I høre, der er noget, der stemmer med to-tabellen der. En stor fornøjelse at synge for jer. Så vi siger rigtig glædelig advent til jer alle sammen. Glæde julen kommer dertil. Og tusind tak for os. Nej, selv tak. Ja, hvad man dog savner og kunne stå og hygge sammen på den måde. Men må ikke, når vi kommer ind det nye år, at vi så går mod lysere tider. Det håber vi i hvert fald. Kan I have en fortsat god uge, og vi ses igen næste uge. Pas godt på jer selv. Hej hej.